Jutland Pork Grillers skal her i nat, de næste 15-18 timer, lave en gang pulled pork, og til det bruger vi selvfølgelig kokosbriketten, som er vores sponsor, og som er nogle super briketter og kører langtidsgrillning på. Så her ser vi nakkefiléerne, der har trukket i krydderiblanding, og vi vil så lige smutte ud og se, hvordan vi tænder op. Her ser vi så Weber Smoky Mountain, som er fyldt op med kokosbriketter. Rigtig mange har spurgt om de skal stables fint og sådan noget, men det er der ikke grund til. Bare ud med 5 kilo i bunden af den, så skal den nok køre de næste 16-18 timer. Det eneste vi lige skal have gjort nu, det er, at vi skal have noget røgflis ned imellem briketterne. Her ser vi så nogle briketter, der er tændt op i grillstarteren for 10 minutter siden. Og de er jo allerede pænt langt henne, så i løbet af 10 minutter mere, altså på et kvarter 20 minutter, er sådan en 7 briketter fuldstændig klar til at blive lagt på minonoptændingen, og så kører det bare stille og roligt ud af. Sådan, så er de tændte kokosbriketter, der er jo klar efter 17 minutter, hældt ovenpå dem, vi bare har, de 5 kilo, vi har hældt ned, og nu vil varmen brænde ovenfra og ned igennem både røgtræ og briketter. Så nu er det lige sammen smokeren. Så er smokeren monteret, 5 kilo kokosbriketten, 7 tændte, vand, 12 kilo nakkefilet til pulled pork, termometer og masser af hickory røg. Så 18 timer, vi ses. Så er det 17 timer siden jeg tændte de 5 kilo kokosbriketter. Og vi kan se her, at temperaturen den ligger jo stadigvæk omkring 110 grader. Og vi kan prøve at åbne ind. Og se stadigvæk, hvor mange briketter der er tilbage, og kan holde temperaturen efter 17 timer på 5 kilo. Det er jo helt fantastisk, men nu vil vi se, når kødet er 95. Jeg synes lige, at resultatet skal ses her af pulled pork. Her er ved at trække svinet, der så har været på i 19 timer. Og lige om lidt, så vil jeg lige vise, hvor mange briketter der egentlig er tilbage. Jeg var nødt til lige at putte 6 stykker kokosbriketter oven på de tændte, da det var så lang tid, jeg skulle køre, men vi ser lige, hvad der er tilbage om lidt. Så er der gået 20 timer siden, at der blev tændt op med kokosbriketten. Efter en 16 timer var jeg nødt til at putte nogle tomme på, som jeg sagde, som blev tændt, og de er jo allerede rødglødende nu. Jeg vil lige vise her, at der er hul ind i dem, og de er firkantede, og de kan stables, og cirka 30% mere varme, og de er lynhurtige at tænde op. Og prøv at se her, hvad der er tilbage af de 5 kilo plus 6 stykker, jeg puttede i. Det er ikke meget, men asken er hvid, fin og sviner overhovedet ikke ud på terrassen. Så det er et fantastisk produkt. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan bruge 5 kilo og så køre i 16 timer, putte 6 stykker på, og så have den til at køre lige nu 20 timer. Så jeg håber, du får lyst til at prøve kokosbriketten næste gang, du skal grille barbecue low and slow.